Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Rynkebo-serveren. Yeah, yeah, yeah. Et. Yay. Okay, et, det er min cheer-knap. I dag tror jeg, vi skal lave en mob-spawner, men først vil jeg lige lave et svær. Jeg har det her, vi fandt, som jeg har enchantet. Jeg satte et enchanting setup lige her, så vi kan få level 30 enchants. Og der er bare nogle bookcases her. Det er bare spruce bookcases, det her, for de ser lidt underlige ud. Men ellers er det nøjagtigt standard enchantment setup. Så jeg har noget manualen der. Jeg tænker, jeg skal lave... Jeg ved ikke, om det her er det rigtige at lave, men nu prøver vi. Swordblade. Det vil jeg lave ud af manualen, okay? Og så skal vi lige have den til at hælde ud. Kom så, hurtigere. Folk venter. Det kan være, vi skal bruge den der Torturino her, så går det hurtigere. Og det kan vi ikke, når vi... Sådan. Bum. Nej. 1, 2, 3, 4. Godt. Så kan vi tage den der ud. Så skal vi have tool rod. Boop. Og der vil jeg prøve at bruge det her kobolt. Og som sagt, så ved jeg ikke, om det er det rigtige at bruge, men nu prøver vi. Det, vi kan altid lave det om, hvis det er. Det er ikke så dyrt er det heller ikke. Sådan. Så har vi de her tre. Så kan vi godt tage den der ned igen. Og så lad os prøve at lave sådan et sådan svær her. Bum, bum, bum. Se, hvad har det nu? Det gør 10,72 i skade. Og se, det her det gør 11 i skade. Men det er med sharpness 3, og det her det har ikke noget sharpness på endnu. Okay. Så vi prøver lige at tage det ud, så skal vi bruge dem der mere. Bup, bup, bup. Se, den der bog, den skal heller ikke rende rundt med materials and you. Jeg prøvede lige at slå nogle ting op. Så kan vi putte, nogle ting alene på hernede. Jeg har opgraderet de her til sådan nogle storage crates, fordi de er gode. Så vi skal have... En af grundene til, at jeg valgte manualen, eller hvad hedder det, Ardite, det er fordi, den har en hurtigere swing speed. Hvorfor kan jeg ikke se den der? Video settings. Indicator. Crosshair. Nå, den er der nedenunder baren. Okay. Se, den er hurtigere end et normalt svær. Og det er fordi, jeg har brugt kobolt til håndtaget og til det andet der. Okay, den der, den skal vi ikke miste, selvom så dyr er den heller ikke. Lad os prøve at se, hvis vi smider det her på, så går attack damage op, hvis vi kigger derovre. Sharpness. Okay. 144, det går stadigvæk op. Og hvor meget har vi tilbage nu? Nu har vi 3 modifiers tilbage. Vi skal nok putte noget mere af det på. Hvad skal vi ellers have på? Skal vi have noget redstone på? Skal vi have noget haste på, måske? Jeg vil lade tør for nether quartz. Det må vi hente noget mere af. Lad os prøve at sætte redstone på. Hvad skal vi ellers have på? Måske beheading og sådan. Det vil jeg råde med senere. Lad os ikke råde med det mere nu. Nu har vi i hvert fald det her. Hvad gør det her? Det gør sharpness. Så det her, det gør mere skade. Uden at have det der... Uden at have sharpness på. Eller det har vi også sådan set puttet lidt af på. Det lykkedes mig at finde en blazespawner. Yeah, yeah. Den ligger her i den her. Så det skal vi skal nok sætte en blazespawner op i dag. Hvad har jeg ellers lavet? Jeg har lavet et par maskiner mere her. Jeg har sat op... vi har vores sag mills. Når jeg får ores, jern og guld og metal og sådan noget. Putter derind i. Så bliver det knust og fordoblet. Ryger derover. Så tager det herfra og putter over i den her. Og så ryger det hernede og bliver kogt. Og så ryger det så herover, når det er færdigt kogt. Det skal selvfølgelig automatiseres yderligere, men det er jo lige så langt, jeg er kommet. Jeg vil lige prøve at vise... Det vil blive nat, det er farligt. Jeg vil lige prøve at vise... ja, og jeg kan flyve! Det er vigtigt. Jeg har lavet den her jetpack her, recipe. Og for at lave den, der skal vi lave nogle simple ting. Vi skulle bare bruge osmium, og så skulle vi have den her. Og der skal vi nemlig lave en metallurgical infuser for at putte redstone og osmium ind for at få nogle af de her ting. Så jeg har lavet sådan en metallurgical infuser, og så har jeg lavet en jetpack. Boing. Jeg optager. Ellers tak lige nu. Nok. Nå, okay. Det forstår han nok. Boing. Vi skal lige prøve at se, om vi kan forbedre det her svær her. Bare lige ved at slå noget ihjel, men jeg vil også lige vise, hvordan jeg har fået en masse materialer, fordi jeg har lavet en hammer her, og jeg har puttet en hel masse lapis på den, så I kan se, at den har looting og fortune, og jeg har faktisk stadigvæk nogle modifiers tilbage. Og den måde, jeg har levelet den op, det er, at jeg har gravet både nede i min egen kælder, men også herinde i Nether har jeg ved den her grave en hel masse. Jeg har blandt andet lavet sådan en lille trappe her. Så vi kan gå ned, fordi det er ikke alle, der kan flyve. Og så kan man komme herned til lave level, hvor man så kan få... man kan tage noget lava, hvis man har brug for det. Hvad er det her?
J. Nå, det er portalen, okay. Så jeg skal prøve, hvad var det nu, vi skulle? Vi skulle have noget mere af det der til at gøre det sharpness, eller så det er hernede. Men I kan se, hernede, der kan man hurtigt level den her op. Bare ved at gå afsted sådan her. Og så får vi, sådan. Hvorfor har jeg et æg? Der må være en høne herinde eller andet sted. Så det er hurtigt, se, og så får vi det her også. Så det er simpelthen så lækkert. Og så fordi den her, den har fortune og looting, så når jeg finder de der ting, så får jeg øjeblikkeligt, sådan, så får vi de her ting med det samme. Det er simpelthen så dejligt. Lad os lige lukke det der hul, og det der hul. Bum. Lad os lige sætte en fakkel her. Og det vil sige, når jeg bruger den her, så får jeg helt vildt mange ressourcer. Jeg tror lige, at vi mine lidt måske, se om jeg kan finde nogle monster at slå ihjel. Det kan være, vi skal prøve at se, om vi kan slå nogle blazes ihjel på et tidspunkt, eller nogle af de der, hvad hedder de? De der witherskelly johnnies der. Fordi det kan være fedt at slås med en wither på et tidspunkt, så vi kan få nogle vinger og flyve på en bedre måde end det her. Det er ham der. Du skal... Hallo? Dø? Nej. Nej, lad ikke spike. Ikke nu. Hvor blev han af? Han er så irriterende. De er over det hele. Dø, din skodmåge. Han er umulig at ramme. Stør stille. Okay, jeg gider ikke slås med ham. Jeg skrider. Gider ikke. Okay, jeg kommer tilbage lige om lidt. Hej dame. Ah, hun vil have et kram. Jeg vil lige vise noget andet herovre i Sørens base. Der har vi hernede i verden nedenunder hans base hernede. Vi skulle bruge nogle Ender Pearls, og så prøvede vi at grave et område ud herhenne, og så bare mørklægge det. Hej. Fordi så kan vi nemlig... Hej. Så kan vi nemlig få en masse monster til at spawne herinde. Hekse. Det er rimelig godt, det her svær her, faktisk. Det slår dem hurtigt ihjel. Tror jeg, jeg kan overleve at tage en heks. Kom så. Hvis hun ikke kan se mig, så kan hun måske ikke kaste potions. Oh, to slag. Tre. Oh yeah. Au, nej. Lad være. Don't do it. Undskyld, jeg er ked af det mørkt. Sådan. Hov, hej. En, to slag. Åh, de her små skeletter her. Jeg løber lige ud, så I kan se ham. Det er sådan nogle små skeletter, de er ligesom... zombie babies, men det er bare skeletter, og de er lynhurtige, de er vildt svære at ramme. Dø! Okay, nu har vi levelet det op til expert allerede, og det vil sige, at det har 7 modifiers tilbage. Jeg tror, jeg skal have noget beheading, så skal jeg have noget looting på, og så en hel masse sharpness. Måske noget mere durability, det ved jeg ikke. Men jeg vil bare lige vise jer, at vi har et område hernede, hvor vi kan slås med monster. Så yes. Jeg tror lige, jeg vil putte nogle flere modifiers på den her. Så hvis vi tager en obsidian og en ender pearl, så får det beheading. Så er der 10% chance for, at du får hovedet fra det monster, du slår ihjel. Så lad os tage den 2 gange. Jeg tror, vi kan blive ved med det faktisk. Beheading 2. Så er der 20% chance. Ja, okay. Så kan vi putte... vi skal i hvert fald have lock på det. Lock... Det er ligesom, er det looting? Okay, og lad os gøre det igen. Så får vi... Jeg vil gerne have looting 3 på det, hvis jeg kan. Hvad har du nu? 2 ud af 360. Har vi nok? Jeg har ikke nok. Okay, vi har i hvert fald looting 2. Hvor mange har vi tilbage nu? Vi har 4 modifiers tilbage. Så lad os lave en beheading mere. Vi får flere modifiers, når vi bruger det. Og så lad os lave en diamant først. Så får den en får mere durability heroppe. Ja, og den får også mere attack. Dejligt. Og så måske en emerald. Lad os se, hvad gør den. Den får meget mere durability. Okay. Har vi nogen modifiers tilbage? Vi har én modifier tilbage, og vi har... Hvad har vi? Vi har heading 3. Jeg tror, det er nok. Vi skal have fat i noget mere lapis. Lad os se. Lad os få noget mere speed. Var det ikke speed, vi skal have på, så slår det hurtigere. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, faktisk. Det tror jeg, jeg vil gemme. Jeg tror, jeg vil gemme det der, og så... Nej, vi skal have... Vi skal have sharpness på. Det skal der gøre mere, så hold op. Vi skal da... Det har jeg heller ikke mere af. Nå, okay. Jeg tror ikke, vi kommer videre med det nu. Hov, nu kom Søren på os. Okay. Jeg tænker, jeg vil lave den her... hvad hedder den?
Blaze Tingling. Jeg tænker, jeg vil lave den her nedenunder. Hvad er der hernede? Nå, det var nedenunder huset dengang. Okay. Så hvis vi nu lægger, hvis vi har en trappe her, der går op, så kan vi lave en her, der går ned også. Og så har jeg gravet et hul ud, fordi når vi så står heroppe og er inde i huset, hvis vi så laver den rigtigt, så burde vi være inden for rækkevidde af blaze spawner, der så vil være her nedenunder. Det er en vanilla spawner, jeg har her. Så den skal ikke... nether ward, det har jeg. Ja. Prøv lige vent. Jeg har noget nether ward et eller andet sted. Jeg er sikker på, at jeg samlede noget op. Hvad har jeg gjort af det? Hvorfor kan jeg ikke se det? Det er herinde et eller andet sted. Det er der. Jeg er blind. Kommer han og henter det, eller hvad? Hallo? Hvem var det, der skulle bruge det? Det var Kralle. Okay. Lad os lige prøve at flyve op til ham. Med det her. Boop. Så må han vokse noget mere selv. Så kan du vokse noget mere selv. Oh, Torch Reno. Godt nok. Det er godt, at vi kan hjælpe. Så ja, hvis vi laver, hvis vi laver det der rum nedenunder, inden for 16 rækkevidder af den der spawner, så vil den kunne være aktiv, når vi er i vores hus. Så jeg tænker, at vi lige prøver at grave ned her, og så prøve at lave et område, hvor vi kan prøve at sætte den her spawner op, og så må vi finde ud af en eller anden måde at slå... jeg ved ikke, hvorfor jeg fjerner alt det her, det er slet ikke nødvendigt. Jeg skal længere ned. Lave et område, hvor vi kan finde ud af en måde at slå de der blazes ihjel på. Så jeg vil grave lidt. Det kommer til at tage lidt tid, det er der ingen grund til, at I sidder og kigger på. Vi ses lige om lidt. Min skovl gik i stykker, så vi er lige nødt til at prøve en charm day, se hvad vi kan få her. Bum, bum. Silk touch og efficiency og unbreaking. Det var ikke det værste, vi kunne få. Nå. De sidder og snakker om, hvorfor deres Torcherino forsvinder. Lad os se, jeg har fået gravet lidt mere her. Det er slet ikke nok. Vi skal være større. Og sådan. Men som sagt, så røg min skovl, så jeg godt lige at få lavet en ny. Okay, så jeg tænkte på noget af den her retning. Jeg vil i gang med at grave ud hernede et stykke tid. Jeg lavede sådan et rum her, der er 9x9. Boop. Og så tænker jeg, at jeg vil sætte en spawner der. Det her, det er bare cobblestone, der er chiseled alt det her, fordi det er det, jeg får masser af. Så hvis vi sætter spawneren der, så spawner der blazes herinde. Så tror jeg, jeg vil have vand her i hjørner, der skubber dem over. Og så ned i et område hernede. Skal vi ikke prøve, hvis næsten bruge noget af det der? Prøv her, det her der. Lad os prøve at se, hvis nu gør sådan her. Tag den der væk. Jeg bliver nok nødt til at grave længere ned her. Og så de står her. På en ting derinde, og så... Nis. Jeg håber på, at jeg var færdig med at grave ned af her. Lad os lige komme herover. Sådan. Hvis vi så har dem til at stå, så deres fødder stikker ned her. Så de står på den der blok. Den her. Så kan de nok... Lad os prøve at se. Hvis vi så slår dem ihjel, mens de står der, så kan vi have en vacuum hopper eller et eller andet til at suge items og XP ud. Det kunne måske være cool nok. Kan jeg sætte den der? Kan jeg ikke sætte en der? Okay. Jeg har fundet den her op. Jeg så en video. Den her maskine, der er lige her. Det hedder en... Joink. Jeg har mistet den hat, hvor jeg havde min The One Probe på. Så jeg kan ikke kigge på tingene og se, hvad det hedder. Det hedder en Mechanical User. Hvis vi sætter den ned, så står der, at den skal bruge grid power, men den skal faktisk bruge 0, så vi behøver ikke give den grid power. Så kan vi give den et item, den kan bruge, så hvis vi sætter den her på entity, så vil den forsøge at slå på en entity. Og så siger den, skal left click i upper left slot only derop. Så kan vi gå ind foran den, buk, så slår den mig med den der pind, og så skriver den så poke hernede, fordi du slår ind med en pind, så står der poke. Det er en del af den her modpack. Jeg prøver at give den mit svær, så er den lige ved at slå mig ihjel, så... Det er fint nok, tror jeg. Så hvis vi nu sætter den nedenunder, så den står hernede, boop, i stedet for den blok der, og slår opad, så dør de der blazes, og så kan vi nok samle deres ting op. Og når vi så er hernede, prøv lige vent, jeg skal lige gøre den her trappe færdig.
Boop, den har jeg godt nok udvidet nogle gange efterhånden, den her. Åh, oh, nej, det var forkert. Det er ikke den. 4. Sådan. Boop, den der. Det er så dejligt, man kan midterklik her. Okay. Så spawner der blaze. Så fordi rum det er her, når jeg er så heroppe, så kommer vi til at aktivere den. Og hvis de bliver for højlydt, hvilket de nok gør, så så må vi sætte en... Er der ikke en muffler eller sådan noget? Jo, der er en muffler med. Det er bare en wool og en noteblok. Godt nok. Så må vi sætte en muffler op, hvis det bliver for meget larm. Så jeg tror... okay, jeg skal lige sove. Jeg tror, jeg vil arbejde videre på det. Og så så ses vi igen lige om lidt. Sådan. Sov. Godt. På den nederste etage, det tror jeg vil prøve at lave nogle af de her conveyor belt tingeling her. Jeg tror kun, vi skal ikke bruge så mange af dem. Jeg har puttet vandet ind. Så tænker jeg, at vi kan prøve at putte dem her ind. Og så se, om de gør en forskel. Altså, nu har jeg ikke prøvet at tænde den endnu. Hvis nu sætter dem her. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad man sætter dem her. Skal jeg så... Hold vent, jeg kan lige... På den her jetpack, der kan jeg ændre, om jeg vil have hover mode, eller hvad jeg vil. Okay, hvilken vej peger den der? Jeg skal lige se. Peger den indad imod midten? Og så lige slå det derfra igen. Okay, den skubber mig herover. Så når jeg lander på den, så... så bliver jeg skubbet herover. Okay. Så kan vi tage den der væk, og så sætte den til at pege den der vej, og så kan vi måske... Vi skal faktisk kun... Nej, vi skal have dem alle sammen. Jeg skal lige sige, vi skal faktisk kun have nogle af dem, men det skal vi jo ikke. Okay, og så bum, bum, bum. De var ikke så dyre at lave. Altså, når nu har den her hammer her, så er det hurtigt at mine en hel masse og finde nogle... hvorfor er der en rød? Nej, jeg ved ikke, hvorfor der er rød der. Den kan åbenbart spawn derinde. Okay, så nu burde de... Det burde de alle sammen ende derinde i midten. Så jeg har sat vand i hjørnerne, og så skilte her, og så ser jeg, så bliver de skubbet ned i midten. Og grunden til, at jeg ikke har vand til at gå helt ind, og så de falder ned, fordi så tror jeg, at de vil tage så meget skade af vandet, altså hvis de skal være lang tid i vandet, at, at det ikke vil være sundt, eller hvad man skal sige. Lad os prøve at se, har vi nogle af dem, der har vi der, så lad os prøve at sætte den der, og så kan vi... Den der. Kan vi lige... Halløj. Sådan, så lad os flyve ud igen, for nu kan jeg ikke komme den vej ned. Kom nu, flyv! Det er samme godt, vi kan flyve. Jeg kan ikke lade den op endnu, den her jetpack, så nu skal jeg lade den op ved at tage over til Møjsens område. Left click, op og left. Lad os prøve at give den... Vi tager mit svær, for det kan den godt lige få lov til at prøve med. Der er nogle flere, der gerne vil sove nu. Så prøver vi lige at gøre sådan her. Hvis jeg har den her nede på hotbaren, så kan jeg bare højreklikke på den, men det har jeg aldrig, så... Jeg gør bare sådan der. Okay, så skal vi i den her taske her, der skal vi have den her moving wand ud. Og så skal vi måske prøve at sætte den der ind nu. Og så har jeg noget glas. Vi skal have noget mere glas. Lad os lige hente noget mere glas. Jeg har glas heroppe. Har jeg sat glas nok gang nu? Der, sådan. Fordi vi skal kunne lukke derind til. Jeg har ikke prøvet det her endnu. Det kan være, det går forfærdeligt galt. Jeg ved faktisk ikke om den her. Lad os prøve at... Prøv at vente. Jeg skal lige prøve med noget, der ikke er mit svær først. Bare lige for at se, hvad der sker. fordi jeg har ikke lyst til at hoppe derinde. Hvis nu jeg sidder fast dernede, så mit svær, det slår mig ihjel i løbet af ingen tid. Så lad os prøve at give den en pind. Sådan. Og så se, når vi kommer herop. Og så se, hvad der sker. Ja, så bliver vi poket. Godt nok. Det var det, jeg havde håbet på. Okay. Nej, vi skulle sætte spawneren ind nu. Okay, lad os se, om det duer. Boop, det gør det. Sørme, tror jeg. Så lad os fjerne dem her. Ikke de, de reagerer ikke særlig meget på lys, de her blazes. Men lad os prøve at se. Nu spawner de derinde. Så tager de skade, så kommer de hen i midten. Det kan godt være, at jeg skal rykke det her ned forresten. Fordi lige nu der er de ikke udenfor eller inden for den der rækkevidde. Den der, den tjekker i et område omkring, om der er 6 mellem... Om der er 6 eller flere blazes i nærheden. Hvis der er det, så spruner den der, ikke? Men lad os lige prøve at se, hvad den her... Så slår det der hopper mode fra, det irriterende. Hvad gør den her? Nå, den har den der nu, så den gør ikke så meget. Hvor er mit svært der? Lad os se, om det gør en forskel. Okay, den myrder dem. Hallo? Sådan. Okay, den myrder dem. Den dropper player drops, fordi vi får kun de her solidified experience og molten core, hvis det er en player, der slår dem her ihjel.
Fedt. Lad os prøve at gå op og lave sådan... Der er sådan nogle vacuum... Vacuum... Er der ikke nogen vacuum hopper, eller hvad? Der er ikke nogen vacuum hopper. Nå, så er der en vacuum chest, så jeg. Vacuum chests. Boop. Der skal vi bruge en pulsating crystal. Dem har jeg faktisk lavet noget af det her. Lad os lige prøve at løbe op og lave sådan en. Fordi... Hov. Hvordan kunne de se mig? Det kan være, de kan se mod igennem kanten der. Nå, lad os prøve at se. Den her vacuum chest, den burde ikke være så svær at lave. Så vi skal bruge dem der, har jeg lavet nogle af, og så skal vi bruge de der diamanter. Boop, boop, whoop. Jeg tror, det er sådan her. Okay, og hvad skulle vi så ellers bruge? En kiste og noget jern, det kan vi godt. Okay. Whoop. Der. Vacuum chest. Den der, den er for fed. Lad os lige putte den væk igen. Den er jeg glad for, at jeg fik lavet. Vi trænger til en XP-farm herinde. Okay, så hvis jeg nu sætter den her... Hvor skal vi sætte den hen? Her? For eksempel. Okay. Hvad tager den? Så suger den de der items ind i hvert fald. Okay. Show range. Wow. Det er måske lige i overkanten. Den kan vi vist godt sætte lidt ned. Til det her område. Jeg tror ikke, de falder længere væk end det her. Måske en mere. Det var langt, den vil forsøge at suge items. Så hvis jeg smider de her derind, så burde de... Ups, ryger de der op. Det er ret smart. Okay, show range. Den kan vi godt slå fra igen. Redstone, halløj, så godt. Så den her, den står og slår dem ihjel. Og vi får også de her solidified experience. Det er sådan, vi kan spise. Ligesom I kender fra Bottles of Enchanting. Jeg tror også, der er en ting, man kan gøre, der kan lave sådan, så det XP, der falder ud og ligger på gulvet, det rent faktisk bliver lavet om til de der solidified experience. Det ved jeg ikke lige, hvordan det er, man gør. Men det kunne jeg måske prøve at slå op. Jeg tror, jeg fjerner det her. Sådan, der er ikke noget, der kan spawn på trapper alligevel. Så burde det være godt og mørkt derinde. Og var det spændende, så kan vi måske finde en anden type spawner og sætte derind også. Det her, det er i hvert fald rart at få lavet. Prøv lige at se. Prøv at se her på XP'ene på den her, der hvor der står level, så står der master, så står der XP 232-300. Den stiger, fordi at mit svær, som vi lavede her sammen, det er herinde. Så når monsteren deroppe, de spawner, det kommer endnu. I kan prøve at se deroppe, XP'en, den stiger simpelthen 250-251. Det er for vildt, så ved at lade mit svær ligge herinde lidt, så kan jeg simpelthen level det op. Jeg skulle lige til at tage det ud og putte noget andet herind, men så jeg det her. Det er da lækkert. Yay. Okay, jeg har Søren på besøg. Hej Søren. Hej. Han skulle bruge nogle blaze rods, og nu er der free blaze rods for all. Yep. Og så kom vi lige til at sidde og snakke om, at hvad nu hvis vi putter den her Torturino derind? Og det går helt amok nu. Hvis nu, at jeg havde lavet det her rum lidt længere nedad, fordi I kan se, de spawner, hvis I lige står stille og kigger derind, så kan I se måske, at de spawner meget hurtigt. Lige så snart det forrige hold, det er uden for rækkevidde af spawneren, så kommer det næste hold. Jeg tror faktisk kun, det er 6 blokke, de skal være væk. Ja, de skal kun 6 blokke væk. Prøv at se, hvor hurtigt de spawner, det er helt vildt. Når vi så får flere spawner derind, så... Men jeg vil ikke have den til at være derinde, fordi Torturinos, de laver lag. Nej, lad være. Så, og jeg tror også, det er begrænset... Undskyld, hvad? Ja, det skulle du vist have ventet med, at det der, indtil de var væk, fordi nu du suger hele bundet, jo. Nå ja, blivet med det. Det er bare indtil de ikke kan se mig længere. Det er præcis. Jeg tror... Jeg ved ikke, hvor mange blaze rods vi i virkeligheden skal bruge, når vi har en masse af dem, så... Nej, men altså... Jeg kan se, at den har... Jeg stadig lidt en stak mere, og der er næsten 3 mere allerede nu. Ja. Det går pænt det, hurtigt. Ja. Har du looting på det svære, der ligger derinde i? Ja, der er looting 3 på. Okay. Det er også derfor, vi får det her solidified experience, det her. Ja. Fine noget der. Og det er også derfor, vi får molten core fra dem. Ja. Og der er mit glas. Der er ikke nogen vacuum hopper, så vi har ikke nogen måde at samle XP op på. Det kan være, der er nogen af jer derude, der ved det. Så må I lige skrive det nede i beskrivelsen. Nej, kommentarerne. Nå, jeg vil videre. Hej, Søren. Hej. Jeg bliver nødt til at installere den her muffler her. Jeg bliver sindssyg. De larmer helt vildt. Sæt den der ud med den. Sæt den der. Ud med dig. Vælg glasset. Whoop. Og så... nu kan vi ikke høre noget som helst. Okay, den muter så de fleste lyde, men det er okay. Hernede er der stadigvæk lyde. Det kan være, at jeg snart skal have mit svær ud for resten.
fordi det er ved at være næsten i stykker, men det er også blevet levelet op helt vildt. Det er simpelthen for lækkert. Det er noget med, at man kan lave noget, der hedder en scythe. Prøv lige at vente. Vi kan lige lade den der ligge. Man kan lave noget, der hedder en scythe, som den angriber i 3x3 områder. Det ved jeg ikke, om vi har brug for dernede. Måske senere. Men hvis vi tager... Hvor er min bog? Har jeg den på mig? Har jeg puttet den i min taske, eller hvad? Den er der. Se, hvis vi nu tager... modifiers... Det er ikke engang der, vi skal kigge. Hvor er den her? Herinde. Den der. Der står nemlig her, at den har et AOE-angreb. Den vil sige, at den angriber i et område. Men det kan godt være, at vi i virkeligheden bare skal lave et svær med looting på. Og så en hel masse af det der, der gør, at det holder længere. Hvad hedder det? Modifiers. Hvor er den henne? Hide, knockback, necrotic, fiery, beheading, reinforced. Obsidian plate to the tool. Så laver vi mere durability og en obsidian plate. Hvordan laver vi en obsidian plate? Obsidian plate. Er det den der? Durate? Er det bare at hælde obsidian i den der? Jeg tror det er. Nej, det er ikke den. Jeg tror det er bare at hælde obsidian i sådan en. Det ser ikke sådan ud inde i bogen. Jeg tror nok Søren han sagde noget med, at hvis vi nu lavede, hvis vi bare hælder guld ud, så får vi sådan en blank cast, og så vi putter obsidian rundt om den. Jeg synes jeg havde en blank cast. Jeg kan ikke tale mere, det vil være sent. Jeg har spillet det for lang tid. Okay, jeg har en blank cast der, og så har vi obsidian. Er det sådan noget med, at jeg skal gøre sådan her, eller hvad? Så får vi den der tinkers ting. Kan vi så putte den på? Har den her nogle modifiers tilbage? Den har en. Jeg vil ikke putte den på, jeg vil bare se. Så hvis jeg putter den der på, så får den reinforced 20%. Og jeg mener, hvis du putter 5 af dem på, så får den, altså så bliver den unbreakable, så får den 100%. Så hvis vi nu laver et svær med looting 3, og så unbreakable, og putter ind i den maskine dernede, så kan den bare stå og smadre hele dagen. Fordi som det er nu, så har den jo snart slidt mit svær op. Og jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvordan jeg skal slukke for den her maskine igen. Det er jo altid et problem med de her maskiner. Så jeg tror, det jeg vil gøre, det er, at jeg vil logge ud for i aften, og så må jeg løse problemet i morgen, fordi jeg er ved at være træt. Så vi ses i morgen, for jeg er det lige om 2 sekunder. Jeg vil prøve at lave et andet svær ned til den der farm dernede. Så nu har jeg bare lavet det hele ud af kobolt her, fordi jeg har ikke mere manualen tilbage. Og så har jeg lavet 5 af de her reinforced modifiers her, og den her... så skal vi gøre sådan. Den har 5 modifiers tilbage. Så jeg tænker, hvis vi nu prøver at gøre den her reinforced 5 gange 60%, 80%, unbreakable. Sådan baby. Og mit svær dernede, det har leveled up. Det er legendary nu, som vi kan se der. Det kan være, man kan se mere herinde. Det kan jeg ikke rigtig. Nej, okay. Det her, det har så ikke, det har ikke flere modifiers tilbage nu, men lige så snart det kommer i maskinen, så burde det begynde at level op, og så kan vi give det flere modifiers, såsom lock og sådan noget. Den her nede, den har ikke noget svær nu, så lad os prøve at putte den der ind i. Ja, nu begynder den at level op, så lige nu der har den ikke nogen modifiers. Når den nu har slået et par stykker ihjel, nu fik den en modifier, så kan vi for eksempel give den lock, eller noget mere, sådan gør mere skade, fordi lige nu der skal den ramme dem et par gange. Det larmer hernede, så jeg har endda sat sådan en muffler ting op. Det er ført dagen efter for mig nu, men det betyder så ikke noget for jer. Okay, hvad er det der? Mit bukser er ved at gå i stykker. Men jeg tror måske, det er det for det her afsnit. Jeg ved ikke, hvor langt det er blevet. Det føles som om, det er blevet langt. Jeg har brugt lang tid på det i hvert fald. Så jeg vil smutte. Det er simpelthen super dejligt. Hov, hvad sker der nu? Hvor er jeg henne? Hallo? Jeg flyttede til sengen, og så vågnede jeg op inde i væggen. Det er lidt weird. Men jeg har i hvert fald brugt rigtig lang tid på afsnittet, så jeg vil stoppe nu. Nej. Stå heroppe. Tada! Okay. Næste gang tror jeg, vi skal i gang i noget armor. Jeg ved det ikke helt. Nu må vi se. Men tusind tak, fordi du kiggede med. Nej, ikke kig derovre. Vi ses alle sammen næste gang. Pas på jer selv. Hej hej.